Vi vil gerne bevise integralregningens hovedsætning 1, der siger, at a mærke af x er lige med f af x. A mærke af x er arealfunktionen for en, hvad er det for en stamfunktion? For en stamfunktion, og er defineret i intervallet, der hedder a til x, hvor at x skal være mellem a og b, det ses hernede af grafen. At x skal ligge i intervallet a til b. Og f af x skal være en kontinuær og positiv funktion, så vi har beskæftiget os kun med h. Værdier af h, som der er positive. Yes. Vi vælger et tilfældigt x inde i det her interval her, a til b, og viser, at a er differentiabel i x0 med differentialkvotienten a mærke af x0 lige med f af x0. Og her bruger vi tretrinsreglen, og h er positivt under det hele. Altså, det vil sige, at arealtilvæksten vil være positiv. Yes. Og arealfunktions tilvækst delta a, den er ax0 plus h minus ax0, hvor h er positiv. Yes. Okay. Da f er kontinuert, har den et minimum og et maksimum i det lukkede interval x0, x0 plus h, altså s og t. Det er det, man ser her. Ligesom den. Ja. Så f og s, det er den her funktionsværdi, der går ud her, er mindste funktionsværdi, og f og t er den funktionsværdi, der går ud her, er største funktionsværdi. Vi lader nu f og t være højderne, og f og s være højderne af to rektangler med bredden h, hvilket ses her. Her er f og s højden, nej, hvad er det så? Jo. Ja, højden, og h er bredden af det her rektangel. Herover er f og s, f og t højden, og h bredden. Så A må ligge mellem arealerne af disse rektangler, og det kan udtrykkes med dobbeltuligheden, som er h gange f og s mindre end A, og A er så mindre end h gange f og t. I trin 2, der divideres med h på begge sider, så man får, at f og s er mindre end differentialkvotienten, og differentialkvotienten er mindre end f og t. Heraf der ses, at differentialkvotienten delta a over h er begrænset nedad til af f og s og opad til af f og t. Yes. Så har vi så trin 3 her, hvor hvis man kigger op på rektanglerne, så kan man se, når h går mod 0, altså når differentialkvotienten går mod 0, så vil arealet mellem x0 og x0 plus h bliver mindre. Det vil sige, at f af s og f af t vil gå mod 0. Så vi får altså, at f af s går mod f af x0, når h går mod 0, og vi får, at f af t går mod f af x0, for h går mod 0. Så kan vi så se uligheden herop, at delta a, altså differentialkvotienten, er begrænset af intervallet f af s og f af t. Så når f af s og f af t går mod 0, så går intervallet også mod 0. Derfor må differentialkvotienten af delta a over h gå mod f af x0, for h gående mod 0. Og på den måde har vi så bevist, at a mærke af x0 er differentiabel i f af x0. Yes. Okay, så har vi bevist 2. Ja. Det er bare så kan man se helt. Okay. Okay, der kommer en hel masse. Okay. Stak. Okay, jeg vil bare pausen. Nej, snak nu bare. Okay, fint nok. Hvad hedder det? Ja, så har vi bevist 2. Og her lader vi igen være f er en ikke negativ kontinuær funktion, hvor vi har, som er i intervallet a til b, hvor vi har, at arealet, det er store F, som er en stamfunktion til F. Store F af B minus store F af A. Og ja, det er så arealet af stykket her under grafen F, intervallet A til B. Okay, ja, så det er det første, at arealet under grafen i intervallet fra A til B er givet ved F af B minus F af A. Så har vi del 2, hvor vi ved, at i det, at
arealfunktionen den er a af x, så ved vi, at det markerede område her under grafen, det må have arealet a af b, og det vil så sige, at vi skal vise, at a af b er lige med f af b minus f af a. Og det gør vi ved at sige, at at både f, altså stor F, og stor A er stamfunktioner til f, og det eneste, som adskiller dem, det er en konstant k, som vi kan tage op, altså f af x, stor f af x er lige med stor A af x plus k, som er konstanten, som adskiller dem. Så indsætter vi b på x plads, så får vi, at f af b er lige med a af b plus k, og tilsvarende med a, at f af stor F, igen, at a er lige med stor A af a plus k, og så sætter vi de to ting lige med hinanden, så vi har store f af b minus stor f af a er lige med, altså store f af b, som også var lige med store a af b plus k minus f af a, som var lige med store a af a plus k, og hvis vi forkorter det, så får vi, at det er lige med store A af B minus store A af A, og da store A af A er 0, så får vi, at, at f af B, store F af B minus store F af A, er lige med A af B, da A af B minus 0 bare er A af B. Og så har vi bevist, at store F af B minus store F af A er lige med store A af B.